Når vi så, det vi gør nu, det er, at vi simpelthen enkelt træner hestene til at stå op på bagbenene. Og de her heste kan jo alle sammen gå op på bagbenene, så det er ganske enkelt. Men alligevel, så gør jeg det, at jeg har to hjælpere, som har en longe på, og den, når hesten går op på bagbenene, så kan de støtte ganske let ved simpelthen sådan at rykke ganske let i longen. På den måde kan de minde hesten om, den skal blive derop, blive derop. Og det er altså den måde, vi får dem til at blive længere og længere tid op på bagbenene. Man skal jo huske på, at en hingst i naturen går jo op på bagbenene, når den skal vise sig. Og det vil sige, at det vi gør er bare, at vi vil gerne have dem til at gøre det på kommando. Men de har altså anlægget for det. Og så træner vi dem så til at gøre det på vores kommando. Først skal vi se Tresor her. Okay? Er du klar, dreng? Er du klar? Tresor. Allez, hoch. Fist, allez. Hoch. Fist, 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 fist. Ah, good boy. Ah. Der er to ting, der er vigtige, når man træner heste. Og det er, at man skal have en stor portion tålmodighed, og man skal have en stor portion godbider. Og her hos os, der er det enten gulerødder eller hestemysli, vi bruger. Jeg personligt kan bedst lide at bruge gulerødder. Tresor, skal vi lige tage en gang til? Er du klar? Allez, ho! Fist, allez! Fist, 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 fist! Raff, up! Good boy, okay. Raff, schön. Ebak. Raff, schön. Good boys. Så er det Altis tur her. Det gør vi simpelthen afslutningsvis hver gang, når vi har trænet deres nummer, som I lige så et glimt af her. Så slutter vi med stejlingen, og det er fordi, det er noget, der skal holdes ved lige. De skal hele tiden vedligeholde de her muskler for at kunne holde sig derop. Nadia, Nadia, Nadia. Good boy. Bravo. Og stop. Good boy. Allez, hoch. Fist allee. Hoch. Hoch. Fist allee. Hoch. Hoch, hoch. Brav, good boy. Brav, schön. Good boy. Og Nadia, Nadia, good boy. En gang til. Er du klar? Allez, hoch, fist, fist allez, altid auf, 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 auf. Good boy, brav. Good boy, okay. Det her er et trick, som jeg fraråder alle at prøve at træne deres hest til, fordi det er et af de trick, hvor man altså skal have den faglige viden med. Man kan komme frygteligt til skade, hvis man kaster sig ud i sådan noget her, og ikke rigtig ved, hvad det er, man har med at gøre. Så det er efter min mening et trick, som hører hjemme blandt folk, som virkelig har lært fra bunden af, hvad det er, de har med at gøre her. Okay, Katje, er du klar? Kati, allez, hoch. Fist allez, hoch, hoch, hoch. Good boy. Brav. Seid, seid, seid. En gang til, det var ikke helt godt. Allez, hoch. Fist allez, fist, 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 fist. Good boy. Brav. Ihr fein. Good boy. Hvis I lægger mærke til, så berører jeg ikke hesten med pisken. I det tilfælde af, jeg har en hest, som når den står op, at den så begynder sådan at gå ned, så kan jeg ganske let på siden berøre den med den korte pisk, jeg har her. Men allerhelst, så gør vi det ikke, fordi at man får lynhurtigt en hest, der gør sådan her, hvis den tror, at man rammer den. Og man må aldrig nogensinde ramme den på det område her foran, så bliver den jo bare nervøs. Og det er, som I kan se, ikke nødvendigt, fordi de har lært, at tegnet er, at vi holder armene og piskene oppe. Tryk. Tryk. Anadia. Anadia. Oh, good boy. Se, Swatch her, han er et helt specielt tilfælde. Han er, ligesom der er forskellige mennesker, så er der også forskellige dyr. Og Swatch, han har en karakter, som simpelthen er sådan meget nervøs. Han skal gerne vide, hvad det er, han skal, og han skal gerne vide det på forhånd. Og man skal ikke sådan komme og lave noget, som han ikke lige er forberedt på. Så bliver han nemlig så nervøs. Så det ved vi, og det tager vi hensyn til. Og det vil simpelthen sige, man kan sige det, at han skal tages lidt med fløjlshandsker. Nadia, Nadia, good boy. Nadia, Nadia, good boy. Er du klar? Er du klar? Allez, hoch, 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 hoch. Brav, good boy. Nadia,
Maria, Maria, good boy. Brav, delikat. Brav, swatch. Allez, hoch, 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 hoch. Brav, good boy. Fein, you're fine. Good boy. Brav, okay. You're fine, junge. Good boy. You're fine. Nogle af de heste, at vi har i denne her gruppe, de er faktisk søskende. Der er to brødre, der står her. Det er lidt sjovt, fordi man kan godt se, man kan genkende nogle ting på dem. De gør tingene tit og ofte på samme måde. Her har vi så lille Madur. Madur, Nadia, Nadia, Nadia. Good boy. Er du klar? Allez, hoch, hoch, fistani, fist, fistani, fist, fistani. Brav, good boy. Fein. You're fine, good boy. Brav, schön. Ja, schön gemacht. Og Nadia, Nadia. Grunden til, at jeg skubber hesten sådan lidt tilbage, nej, Nadia, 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 det er, at den skal have bagparten ind under sig, så er det nemmere for den at komme op. Brav, schön. Allez, hoch, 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 hoch. Brav, good boy. Okay. Brav. Good boy, you're fine, you're fine. Tusindig fein. Jeg må godt tage mundkurven af Jufrat. Den har han ikke noget at bruge til nu. Wow. Hej, Garfier. Nadia, hej, Garfier. Jo, hej. Er du klar? Læg mærke til, hvad han gør med forbenet her. Det var godt. Er du klar? Allez, hoch, hoch, hoch. Fistali, hoch, hoch, hoch. Brav. Good boy. Fine. You're fine. Good boy. Nadia. Brav, schön. Allez, hoch, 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 hoch. Brav. So sind die fein. Good boy. Brav, schön. Good boy. Nadia. Nadia, Jufrat. Nadia. Good boy. Brav. Åh, så fint. Hov, Jufrat. Hov. Brav. Prøv at lægge mærke til, hvad han gør med forbenet. Den foregående hest og så Jufrat her, det er brødre, og de gør det begge to. Det er lidt sjovt, ikke? Der er ikke nogen af de andre, der gør det andet de to. Er du klar, Jufrat? Allez, hoch, hoch, fist allige, fist. Nej, det var ikke godt. Det var ikke godt. Prøv igen, ikke? Allez, hoch, fist allige, fist, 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 fist. Good boy. Ah, okay. Ah, good boy. Lille Majda siger til sidst, han er helt speciel. Bare han får lov til at være alene, eller gå for sig selv og passe sig selv, så skal han nok gøre det arbejde, han bliver bedt om. Lige så snart, at man har øjnene på ham, og er måske lidt efter ham, det bryder han sig ikke om. Han skal nok gøre det, at han har lært, men så skal man ellers bare lade ham passe sig selv. Han går som den sidste i gruppen her, I lige har set. Nadia. Nej, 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 jeg har ikke sagt noget. Nadia. Nadia. Good boy. Wow, schön. Er du klar? Allez, hoch. Fist. Hoch, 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 hoch. Brav. Sehr schön gemacht. I har sehr schön gemacht. Okay. Sehr schön hast du gemacht. I har fein gemacht. Se, Garfier her, han er så gået et skridt videre. Der er nogle af hestene, det kunne I sikkert også se, som går op og stejler sådan ret lige, ret rank. Og så er der nogen, der hænger en lille smule forover. Dem, der går op fra naturens side og ligesom er ranke, når de går op, de er gode til at lære at gå på bagbenene. Og det har Garfier lært. Og her gør vi det samme. Vi vedligeholder hele tiden, husker ham på, at han skal være oppe, at han ikke må gå for stærkt og sådan noget. Han har nemlig tilbøjelighed til nærmest at løbe på bagbenene. Og så skal den, der står foran, altså være hurtig. Og derfor har jeg hjælperne på her igen, til lige at minde ham om, tag det nu roligt. Er du klar, Garfier? Allez, hoch, fist allige, fist, fist, fist allige, fist allige, ej, fist allige, fist, brav, op, good boy. Fine, junge. Good boy.